Hej alle sammen derude, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi se en meget sjov video. Jeg sidder og spiller sammen med mine venner i en kamp, og så laver jeg bare verdens sjoveste est. Altså, den grinte vi sådan meget af. Altså, de sagde, nej, jeg kan ikke, men så gjorde jeg det alligevel. Så det er fedt nok. Lad os bare se det. Throwing a grenade. Grenade out. Sagt, det var sådan meget fedt. Nå, jeg vil lige vise jer noget nu, så jeg kommer lige hen til det. Hej, velkommen tilbage igen. Nu vil jeg så vise jer et meget sjovt skavskud, jeg laver. Det var faktisk meget sådan lucky, altså. Men lad os se det. Som sagt, det var sådan... Altså... Det var bare fucking sjovt. Det var sådan en til at spille. Fed, altså. Nå, det var alt det, vi viser i dag, så I må have det godt. Og... så pas godt på jer selv, og så vi ses i næste video.